Nå, fat i lige over min friske fade. Velkommen til Mastercuts. Her har vi en stol, hvis I er mange, der skal sidde. Så har vi en stol her, så man kan få lidt sol i de her varme dage. Kig på nogle banats herovre. Der er mange banats i Haderslev. Vi har også et par produkter her, som man kan købe. Og hvis I tror, det skal, jeg ved ikke, hvor godt det virker. Her har vi alle produkterne, som du ved, her har vi her. Som, hvis du vil prøve det, så kan du bare sige, at vi vil prøve nogle produkter. En stol her, som Kasper arbejder i, viser sig selv gamle. Nummer 2 stol her, som AB arbejder i, hvis I vil være. Arbejdstingene, det er Mathias' det her. Der er styr på det. Her har vi AB's ting. Der er styr på det. Her har vi stolen, som man kan sidde i, slappe af. Her har vi et bord, hvis I tager noget med, I skal drikke, hvis I skal have mad, et eller andet. Her har vi sofaen, som man kan sidde af. I spørger jer sikkert, hvad det her det er. Det kan jeg fortælle jer med det samme. Kom til Mastercuts. Herreklip 200. Herreklip med skæg 300. Pensionisteklip 170. Børn under 10 150. Kom til Mastercuts.